tidernes morgen, dengang himmel og jord var et, og mennesket blot en skygge af sig selv. Der kom ordet, og derefter et til. Og endnu et. Hvorfor? Der var en historie at fortælle. En historie om en verden, der blev til. Den historie, der er blevet til vores virkelighed. Without stories, we would be not much more than animals. A film that really changed my life is a film called Wings of Desire by Wim Wenders. It's a film that I think actually gives viewers a greater appetite for living to the fullest. That's what great works of art do, what really good stories do. I er satme flotte! Når I er færdige med jeres lejr, få fat i en arrangør, det er en af os tre, og få kontrolleret, at jeres lejr er ryddet ordentligt op, fordi vi gider nemlig ikke at gå og knatte. Det er fordi alle mine venner gør det. Nej, den halve sandhed i det er jo, at det er jo, jeg hader udtrykket, men det er ikke en hobby, det er en livsstil. Men det passer desværre en lille smule i den forstand. Det bliver også ens omgangskreds af ens venner. Det første lag, det er jo, at man får en mulighed for at opleve noget eventyr i en bred forstand. Altså at, du ved, hvis man bare har sin almindelige hverdag, så sker måske ikke altid vildt mange spændende ting. Og når man er ude at spille, så kan man få det her adrenalinsus af, at nu gør man noget, der er en lille smule farligt. Det er det selvfølgelig måske ikke i virkeligheden, men det er det i spillet. Mit professionelle arbejde er jeg projektleder i et IT-firma, men det er jo i min fritid, der er jeg jo så rollespiller. Tak for det, og rigtig velkommen til årets IMV Awards. Vi skal lige hilse på folkene heroppe på første række. Det er nemlig dem, der har vurderet og voteret. No, I love both experiencing and making short stories that are very concentrated, that take your breath away and leave you with something very meaningful. Først så har vi Richard Reskin, lektor ved Aarhus Universitet, en ekspert ude i kortfilm og knivskarp, når det kommer til at dræbe jeres darlings. There's nothing like storytelling. Storytelling is the most wonderful thing. You have to be so obsessed with an idea that nothing can stop you, that you feel you have to tell this story. I think that's the way the best stories are written. Det her, det er jo så forskellige regelbøger og bøger, der beskriver verden og alt muligt forskelligt fra forskellige systemer.
Måske det er sådan en første kærlighed, men jeg synes faktisk stadig, det er godt. Jeg tror, de fleste husker meget tydeligt den første gang, eller de første gange, de er ude at spille, fordi typisk der, de bliver hooked. Så sådan, de ting, man husker, det er sådan lidt et romantisk skær nogle gange, og måske i virkeligheden yder ikke. At man kan ikke rigtig sammenligne det med det, man laver nu. Den første opgave i dag, der skal vi forsvare en karavanevagt. Og det er højeste prioritet. For kejseren! For kejseren! For Sigmar! For Sigmar! Og for sejr! For sejr! Det, lige har været involveret i nu her, var et projekt, der hedder Chris Live 9, som er et live-rollespilsarrangement. Det vil sige, der spiller spillerne det, de er fysisk. Så vi har lavet meget detaljerede planer og gjort meget for at flette en sammenhængende historie ind i de her planer på forhånd. Og det er jo noget nyt, der i hvert fald ikke i den her serie har været prøvet før. De kejserlige, de går rundt herned, ned til punkt E, rundt her og op til punkt K. Så der møder de vognen. Mørkgoblinerne, de går så ud her ved punkt D, og så frem ned under her langs ruten D, E, L. Der ligger de så et baghold et eller andet sted her, og hvor de præcis vælger at gøre det, det er så op til dem selv. Så der har vi skrevet meget, meget udførlig dokumentation af, hvornår bliver der kæmpet, hvad bliver der kæmpet om, og alt sådan noget. Og der har vi med arbejdsdokumenter og alt sådan noget, har vi måske haft, det ved jeg ikke, 150 sider eller sådan noget af dokumentation. Og lige rigtig noget kunstnerhalløj. Det er måske, når hun bor måske lige herfra der. Ja. Jeg kan bare mærke, når jeg skriver det synes jeg er sjovt, eller hvad man skal sige. Altså, modsat mange af min kone for eksempel, der kan jeg mærke, at hun skriver et eller andet Facebook, og hun går ikke meget op i. Altså, hun skal bare skrive et eller andet for at kommunikere det. Og det er sådan set lige meget, hvordan det står, hvor jeg kan godt lide at sådan være finurlig omkring, hvordan det skal stå, og går meget op i, at det står rigtigt, og så ikke stavefejl og sådan noget. Jeg hedder Dennis Bjerre, arbejder på Aarhus Stiftstidende, for tiden på deres Skanderborg og Odder-redaktion. Hvis man dække en kamp, og der kan man tydeligt mærke på mig, altså ikke mærke på mig selv i hvert fald, hvis jeg er ude til håndbold, som jeg ser mig mindre for end fodbold, at det skinner igennem, når jeg beskriver det, hvor man måske kan lidt hurtigt blive en lille smule nedladende over for den måde publikum er på, end i den måde man skriver på, end hvis det er fodbold, som i det daglige interesserer sig mere for det. Bestemmer du, hvad de skal have, eller har de bestemt noget? Ja, bestemmer. Nej, det passer ikke. De er på, man får besøg af dem, ja. Og så aftaler man. Det er ikke noget, man må sige op på skolen, men det kan jeg mærke på mig selv. Det påvirker mig helt sikkert. Have you ever written a Story that someone has asked me to write about a specific... No. I don't think I could. You know, ideally, stories should come from the heart. Something that you've thought of or discovered and that you need to tell? Jamen altså, det er jo... Inspiration opstår ikke i tomrum, kan man sige. Typisk så er det litteraturens verden, og det kan simpelthen være film, men det kan også være bøger eller tegneserier, hvor man tænker, den her historie er spændende, den kunne jeg godt tænke mig at have været en del af. Hvorfor er det ham her hovedpersonen, han gør det her? Det er jo dumt. Det ved vi alle sammen godt, når han går alene ind der, og hans ven går den anden vej, så bliver han spist af uhyret. Det ved vi alle sammen godt. Hvorfor er det, de skilles? Og det at være spille et rollespil, det er jo så netop, at man måske kunne gå det der skridt tilbage og sige, det er i virkeligheden helt vildt dumt. Vi vil ikke skilles nu, fordi så ved vi godt, at du bliver spist af uhyret. Eller gøre det velvidende, at det passer ind i genren. Usually what happens is I come across some existing story that makes a huge impression on me, a very strong impression on me, and that I need to make my own in some way and retell. Sometimes it's it's a sentence I read in a book. That's what happened with 7 Minutes in the Warsaw Ghetto. When I
can't remember whose idea it was, whether it was my idea or somebody else's. Maybe if it were done as an animation film, if it were with puppets instead of real actors, maybe this very hard story to experience would be more acceptable. The irony is that people have told us that they're more moved by the puppets than they would have been by actors. Pas på, goblin! Nej. Soldaterne, de kan ikke dø nu. Nej, det duer ikke, det her. Du er ikke død alligevel. Rejs dig. You may have already heard some of my favorite quotes about this, but one is something Jerry Seinfeld once said in a different context. He said, "If I wanted a long, boring story with no point to it, I've got my life." And a great short film is the opposite. Mark. Jeg ved ikke, om I har hørt, Hakarolus. Vestirland var jo ude for at hente et skrin. Det var så gravet ned på en mark. Vestirland gør at gennemsøge hele marken. For så til sidst at finde den der, hvor de selv stod til at starte med. Der var ingen grønhud, der kom tæt på det skrin, kan jeg sige. Men nu er det jo ikke mode, sådan du ved, hvad er næste sæsons rollespilstrends. Det bevæger sig noget langsommere end det, men man kan sige, det jeg synes, der er interessant nu, som det har efterhånden kørt nogle år, men det er, der er meget fokus på, at vi gerne vil fortælle en interessant historie. Og, det skal være og der skal være noget udvikling i den her historie, og vi må gerne instruere og forhåndsplanlægge mere, end man måtte førhen. Så ligger der jo også det, at vi gerne vil fortælle, på en eller anden måde gerne vil imitere nogle af de forløb, vi ser i filmen, eller nogle af de arketypiske historier, dannelsesrejsen og alt sådan noget. Eller vi gerne vil have spændingskurver, har sådan alle dage på et eller andet punkt også været på mode i den forstand, at i løbet af spillet, jamen, så vil vi gerne have alle de spændende og vigtige konflikter kulminere sidst i spillet, så de har strukket sig over så lang tid som muligt. Jeg skal godt have protokol sammen. Nej, ikke mere til. 5 minutter tilbage! Derefter opstilling og tredje kamp! Men sådan, så du har ikke tænkt at have andre projekter, eller håb om andre projekter deroppe? Nej, og der er udvikling. Ja. Altså det er klart. Altså, det gør det, fordi de virker, først og fremmest. Man har set i litteraturen, at de modeller, de virker til at fange læseren og til at læse videre, opbygge en spænding osv. Og der er ikke nogen problem med at tage de måder og gøre de ting på, altså opbygge en spændingskurve osv. Det eneste, der er ved den journalistiske litteratur, eller man skal sige, det er, at det selvfølgelig bare skal være korrekt, og man skal være sikker på, at det har fundet sted, hvis det er en historisk begivenhed, man beskriver. Jamen, jeg har engang selv oplevet at interviewe en kilde, hvor lige pludselig kommer hans ekskone, går jeg ud fra, det var i hvert fald og nærmest overfalder og slår på ham og råber en masse ting. Og der har været en masse ting omkring deres personlige ting, som ikke fungerede ret godt åbenbart. Og der vurderede jeg, at det kunne man jo godt tage med som et dramatisk ting til historien, men det var jo også fuldstændig irrelevant for det, vi snakkede om. Så det undlod jeg selvfølgelig overhovedet at skrive. Så jeg vil sige, der var man gået over den privat grænsen, hvis man har begyndt at skrive det ind i den, og slet ikke noget med sagen at gøre overhovedet. Hvis der ikke er et grundlag for at fortælle en historie, hvis der ikke er noget at konflikte om, typisk, jamen, hvad er det så, vi fortæller en historie om, så er det jo ligegyldigt.
Så derfor er det selvfølgelig vigtigt, at typisk sådan en historie er bygget op omkring et antal konflikter. Og det er sådan sket, fordi i vores hverdag som mennesker, så er vi sådan meget, jeg vil ikke sige konfliktundvigende, men et eller andet sted, så glider vores hverdag jo bedst, hvis vi har et godt forhold til de mennesker, vi omgås. Og vi opsøger ikke konflikter, det er et nødvendigt onde, nogle gange for at få nogle ting, som vi gerne vil have dem, men det er ikke et mål i sig selv. Men når man skal lave en god historie, så er konflikter et mål i sig selv. Er der en kold og læskende alkoholisk drik klar til mig, fordi jeg er oppe i bunkeren om 0,5 minutter skift? Det er der. Der er i hvert fald en læskende alkoholisk drik af semi-kold skift. Nej, den er også kold. Det lyder fandme godt. Slut. Vi har meget vigtig kommunikation over walkie-talkierne, som uden dem, så var det basalt set umuligt for os at afvikle det arrangement. Sagde jeg ikke det nogenlunde med et straight face? Ja, det synes jeg. Det bliver det. Fordi jeg kan godt lide at få den her ensartethed, som jeg vil lave, som vi har valgt grønt med tulipaner på. Så den skal laves i lerfarver. Ja. Så lige om lidt, så skal jeg have den det gik fint. Hun var rimelig nem at snakke med. Jeg havde snakket med hende inde i telefonen, så hun vidste, hvad det handlede om. Så hun havde tydeligvis tænkt over, hvad hun gerne vil sige. Så man skulle egentlig stille hende meget få spørgsmål, så sagde hun faktisk langt det meste selv. Altså hun snakkede sådan meget om, at det egentlig var hele sit liv, det her med at arbejde med det her kunsthåndværk. Så det skal det sådan nok handle lidt om. Vinkle lidt på det. Og så selvfølgelig også, det skal også nævnes det her. Det er jo sådan en optakt, kan man sige, til det her arrangement på lørdag, men det bliver for kedeligt, det bare kun handler slavisk om det. Så det skal handle lidt mere om hendes liv også sådan en. Og jeg oftest tænker på, det er egentlig det med, at hvis jeg selv skulle læse det her, hvad vil jeg så gerne læse for den her? Tak. Jeg siger tak. Kryds fingre på vejret. I think it's a very personal thing, and I don't know if it's a craft. I know that people can be better at writing scripts. I suppose it's a combination. That you have to have a certain flair for storytelling. You have to have a sense as to what is a story that's worth telling. But I think you can also learn a lot about storytelling. Usually a good story is one that the viewer can identify with, can become absorbed in, and feel at home inside the fiction. So that for the duration of the film, the viewer is in this other world. I'm addicted to films. I watch maybe, I don't know, two, three movies a day. Short or feature? No, feature films at night. I don't sleep very much. And, so I like to watch movies late at night. Okay, what does your wife say about this? We've learned to live with each other. It's important to do hard work alone, and also to make sure that you have enough time to enjoy with your family. When I was younger, I regret not having those things in balance. I spent too little time with my children, and I bitterly regret that now. Som jeg sagde før, så er der sådan rigtig mange ting. Og det man så, igen når man bor i lejlighed, så kan det nogle gange være svært at få plads til de her ting. Så det jeg har forsøgt med det her lille bitte rum, det er faktisk at gøre plads til så mange af de ting, jeg har som muligt. Hvor mange penge tror du har brugt alt i alt på rollespilsrelaterede materialer i løbet af? Det vil jeg virkelig helst ikke vide. Men hvis vi er på 200.000 eller 300.000, vil det ikke undre mig. Det er rigtig mange penge. Altså udtrykket eskapisme har helt vildt negativ klang nogle gange, men det synes jeg egentlig ikke. Altså, at det, at man kan sige, at man måske kan komme ud i et sikkert rum og lege med identitet og lege med hvem man er og hvordan man opfører sig og sådan noget, det gør måske, at så har man ikke behov for at eksperimentere i sin hverdag.
Yeah, I'm not so big on this escapist thing because, as I said earlier, I think there are different kinds of fiction. I think there's escapist fiction, but I think fiction, the really interesting fiction is connected to real life. Pas på! Goblin! And the soldiers turn around just in time to see the approaching goblin falling. Soldiers choose to kill goblin. En gang i. Vi bør ikke vise soldaterne dræbe nogen. De skal fremstå gode. Yeah, but soldiers will be more interesting if they kill the goblin. Det er alt for komplekst. No. A good character can still do something wrong. Nej, det duer ikke. Vi kan ikke bestemme, hvad spillerne gør. Det skal de selv afgøre. Vi er færdige for i dag. Jeg kunne stå heroppe og bruge helt meget tid på at sige tak til jer alle sammen, og tak til alle mulige hjælpere og sådan noget. Det vil jeg ikke bruge min tid på, for jeg tror, I virkeligheden hellere I vil ned og spise og drikke øl, og måske slås lidt mere, hvis I har lyst. Prisen, det er den bedste til at inspirere og være filmguru. Så ja, den går til Richard. Jeg er også meget stolt over jeres arbejde. Jeg synes, I er simpelthen så dygtige. Tak for det. There's a very nice Jewish story about a rabbi who said, when I die and go to heaven, I won't be asked, why weren't you Moses? I'll be asked, why weren't you yourself? And I think this is sort of something that we all have to come to terms with, is really fully becoming ourselves. But it's nice to have inspiring models to look up to, both in real life and in fiction.